Hej alle sammen, og velkommen til Gør Det Selv Ideer. Og i dag har vi så en ny vejledningsvideo. I dag vil jeg vise jer en variant af V-mønstret. Her kan du se de her V-mønstre, der er lavet med stangmasker og fastmasker. Og vi skifter altså mellem de her to forskellige slags masker, og det er på den her måde, vi får det her mønster. Og jeg skal nok vise jer, hvad jeg brugte og hvordan jeg lavede det. Lad mig lige prøve at trække lidt i det, så I bedre kan se alle de forskellige masker. Nå, lad mig vise jer, hvordan jeg lavede det. Her har vi så vores garn. Det hedder Multicolor Wool fra Rico Design. Det har en meget sjov effekt. Du kan se på ydersiden er det lysegråt, men herinde i midten er det meget mørkere. Der findes også andre variationer, der har mere blåt i sig, og de anbefaler en størrelse 7 hæklenål til det her garn. Men jeg har dog valgt at bruge min på størrelse 6, og den her farve er nummer 1. 50 gram og 90 meter langt. 53% polyester, 24% uld og 23% polyakryl. Jeg skal lige have lidt mere ud af begyndelsen her inde fra midten. Ups, der fik jeg vist fat i ret meget. Nå, men nu har vi i hvert fald nok garn til at gå i gang. Og her kan du allerede begynde at se farveovergangen. Jeg gør lige garnet parat her. Og her til begyndelsen, der starter vi altså med nogle luftmasker. Et antal, der kan gå op i 4. Og her starter vi altså med 16 luftmasker. Altså 4 gange 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 og 16. Det er altså vores bredde. Og jeg skal lige have fat i noget mere garn. Så springer vi så de første 5 luftmasker over. Og her har vi så 5. Og så går vi så ind i den 6. maske fra hæklenålen. Jeg markerer lige, hvor jeg skal gå ind igennem med min venstre tommelfinger. Og der laver vi så 2 stangmasker. Imellem de 2 stangmasker skal vi også lave en luftmaske. Og på den måde får vi så V-formen. Nu har vi så lavet vores første V-form. Nu springer vi så den næste luftmaske over. Så går vi så ind i luftmasken efter den, vi lige har sprunget over, og laver en fastmaske. Altså ret nemt indtil videre. Og så springer vi igen den næste maske over, og der laver vi så et nyt V-mønster. Det vil sige stangmaske, luftmaske og stangmaske. Og alle de masker går ind i den samme maske. Vi skifter altså mellem V-mønstret og fastmaskerne. Og her igen springer vi en maske over og tilføjer et V. Og så er vi allerede nået til enden af den her første række. Du kan se, at vi kun har 2 luftmasker tilbage. Og her går vi så ind i den allersidste maske og laver en stangmaske. Og nu er vi så færdige med den første række. Og her i begyndelsen startede vi jo med luftmasker. Og et antal, der kunne gå op i 4. Og her var det altså 16. Og så sprang vi så de første 5 masker over. Og så gik vi ind i den 6. maske, og der tilføjede vi så et V. Det vil altså sige en stangmaske, en luftmaske og en stangmaske. Alt sammen ind i den samme maske. Så sprang vi så en luftmaske over, og så byttede vi så altid rundt på fastmasker og V-mønstret. Og her helt for enden, der lavede vi så en stangmaske. Og så er vi så færdige med den første række. Og så starter vi så med den anden række. Der starter vi med 3 luftmasker for højden. Det er altså i stedet for at lave et V. Og så vender vi om. Og så går vi ind i den allerførste stangmaske, vi lavede i den forrige række. Altså den, vi lige har hæklet. Og der tilføjer vi så endnu en stangmaske. Så nu har vi altså nærmest et V. Men halvdelen af V-formatet er altså de 3 luftmasker. Og den anden side af V-formen er altså stangmasken.
Det håber jeg giver mening. Og så fortsætter vi så med en fastmaske. Og den kommer til at ligge lige i midten af de luftmasker fra den forrige række. Og så skal jeg lige have fat i noget mere garn. Det er vist lidt af noget rod. Jeg er ikke helt klar over, hvad der er gået galt her. Jeg prøver lige at fikse det. Nå, men vi fortsætter. Jeg har altså lige lavet min fastmaske. Det næste, jeg nu skal lave, det er min V-form. Og jeg laver det her ind i den fastmaske fra den forrige række. Og det er altså lige, hvor vi går ind lige nu. Så altså stangmaske, luftmaske og stangmaske. Og nu er vi så kommet til V-formen fra den forrige række. Og der går vi ind og laver en fastmaske. Og det næste er så ind i en fastmaske fra den forrige række. Og der tilføjer vi så et V. Og så er vi næsten nået til den anden ende. Og her kan du se, der er et V nedenunder. Så vi går altså rundt om luftmasken fra den V-form, vi kan se. Og der tilføjer vi så en fastmaske. Og her helt forinden, der har vi så de luftmasker, vi startede med. Og der tilføjer vi så et V. Så i den anden række startede vi med et V, og vi endte også med et V. Og her midt på, der har vi en fastmaske og nogle V-former. Og en fastmaske til og et V. Du kan se, at vi bare skifter mellem de to slags. Og jeg har også ordnet alle de knuder, der var på garnet. Nå, men vi starter den næste række igen med tre luftmasker. Men i denne omgang er der kun tre luftmasker. Altså vi går stadig ind her og laver V-formen. Men i stedet går vi faktisk ind i den her fastmaske. Og det er så her, vi tilføjer det næste V. Og så har vi så det næste V her. Og der tilføjer vi så en fastmaske. Og så har vi så det næste fastmaske. Og der tilføjer vi så et V. Og der hvor vi kan se, der er et V-form nedenunder, der laver vi så en fastmaske ovenpå. Her har vi så den næste fastmaske, og det vil sige, at vi tilføjer et V ovenpå. Så du skal hele tiden bytte rundt på de to forskellige masker. Det vil sige, at hvis du fx har et V nedenunder, så laver du bare en fastmaske ovenpå og omvendt. Og her i den sidste maske, og for at færdiggøre den her række, der laver vi så en stangmaske. Og det gør vi rundt om de luftmasker fra den forrige række. Og på den måde har vi den samme højde, som vi startede med i den anden ende. Og den her række, vi lige har lavet, er faktisk lige med den, vi startede med i den første række. Vi har altså tre V-former her, og i midten har vi så to fastmasker. Så det er altså den måde, vi bytter rundt på de forskellige. Altså den ulige række, der har vi altså et ulige antal. Der har vi altså et ulige antal V-former. Og i de andre, altså i den anden og den tredje række for eksempel, der har vi fire V-former. Altså et lige antal. Og sådan vil det fortsætte for hver række. Og så fortsætter vi så med den fjerde række. Så her starter vi med fire luftmasker, og så fortsætter vi så med vores V. Og når vi så har lavet vores V, så tilføjer vi så vores fastmaske. Og her kan du se, at vi har en fastmaske nedenunder, det vil sige, at vi så tilføjer et V ovenpå. Og så bagefter kan du se, at vi har et V, det vil sige, at vi laver en fastmaske ovenpå. Og så kan vi se et V og laver så en fastmaske. Nå, men jeg hækler lidt videre, og så vender jeg snarest tilbage. Hej, så er jeg her igen. Og hvis du forsigtigt strækker dig lidt ud, kan du virkelig se de forskelle, der er i hver række. Og du kan se, at vi hele tiden skifter mellem fastmasker og V'er. Og det er jo det, der giver det meget interessante mønster.
Det er flotte garn, og hele den her kombination får det bare til at se så flot ud. Jeg håber, I virkelig godt kunne lide det her projekt. Brug endelig kommentarsektionen til at fortælle mig, hvad I synes om det. Giv os en thumbs up og tryk endelig på subscribe-knappen, hvis I automatisk vil høre om vores andre projekter. Og så håber jeg ellers, vi snart ses igen. Hej hej!